Det er ikke lige så nemt, lige når man rejser sig og vil håndholde kameraet, fordi at de så oftest lige løber der, hvor vi selv er. Men det kan være, at hvis jeg lige bliver lidt kedelig, at de så begynder at bruge rummet lidt mere igen. Lige prøve lidt grænser. Og det er jo også noget, at det livet går ud på i sådan en lille valpegruppe her. Ja, det er kamera, det er det. Og det er jo at lære at respektere hinandens grænser. Og også at sætte grænser for hinanden. Den der bold, der blev skubbet derned, var det interessant eller hvad? Der har mor sat et hegn op i dag. Nå, I kan godt se, at de løber simpelthen direkte ind i hegnet. Deres syn er ikke skide godt udviklet. Det bliver det med tiden. Men hegnet står stille, og de er ikke vant til, at det er der. Og hvorfor de er ikke vant til, at det er der? Det er, fordi normalt så løber de i hele rummet. Det er bare lige nu her, når vi filmer, for ligesom, at de ikke skal suse rundt i hele rummet. Det kan være lidt svært at få dem på kameraet, hvis de suser rundt i hele rummet. Men derfor så ved de ikke, at de er der. De glemmer lidt at kigge sig for. Og så kommer de til at løbe ind i det i stedet for. Sådan kan det jo gå. Siger hun. Nå, nogle gange, hvis de sådan begynder at bide for meget i det her bubbles her, hvilket jo i virkeligheden ikke er meningen, at de skal bide i det, det er ikke derfor, vi har det her. Så finder vi lige noget andet her, vi kan bide i stedet for. Ja, her finder vi lige de her valpestænger her. De er der, skat. De er der. Ja, de ligger nede på jorden.
så grøn, sort, lilla, rosa, lyserblå, orange, helt rød og rød stribe. Nu begynder at se de her oppe i siden, og også synes, at det er meget uretfærdigt. Hun kan lugte af nogen, der har fået noget, hun ikke har fået. En rød bie. Og rød stribe. Og sort gik hen til hende. Sort tager lige sine ting og går ind i et hjørne, hvor man også kan få lidt fred måske. Men her er vi lysegrøn. Lyserblå og orange.